85. Femoufias. Pitati. Prošlost 1. Spørgsmål. Datid 1. Koliko ste popili? Hvor meget har du drukket? Koliko ste radili? Hvor meget har du arbejdet? Koliko ste pisali? Hvor meget har du skrevet? Kako ste spavali? Hvordan har du sovet? Kako ste položili ispit? Hvordan har du bestået prøven? Kako ste pronašli put? Hvordan har du fundet vej? S kime ste razgovarali? Hvem har du snakket med? S kime ste se dogovorili? Hvem har du en aftale med? S kime ste proslavili rođendan? Hvem har du fejret fødselsdag med? Gdje ste bili? Hvor har du været? Gdje ste stanovali? Hvor har du boet? Gdje ste radili? Hvor har du arbejdet? Što ste preporučili? Hvad har du anbefalet? Što ste jeli? Hvad har du spist? Što ste znali? Hvad har du fundet ud af? Koliko ste brzo vozili? Hvor hurtigt har du kørt? Koliko ste dugo letjeli? Hvor længe har du fløjet? Koliko ste visoko skočili? Hvor højt har du sprunget?